Kan I tænke jer en overraskelse? Ja. Men I kommer ikke til at gætte, hvad det er. Fordi det er ikke det, I tror, det er. Jeg gør lige en overraskelse til pigerne, men de ved ikke, hvad det er, fordi de kommer til at tro, det er noget andet, det vi skal. Hvad tror I, vi skal? Vi skal henvise. Og hvad skal vi henvise? Partisen. Og hvad skal vi så gøre med den? Spise den. Nå? Og jeg kunne vi ikke bygge og hygge os. Ja, må se. Ja, måske også. Og hyggelig er der hinanden. Nej, det skal vi ikke. Vi har en million slik. Jeg har også købt is i dag til fryseren. Ja. Ja. Jeg har købt nogle nye is, jeg ikke har prøvet før, hvor der er skumfiduser på. Det må faktisk godt være i to af rummene, det der. Hvad er det? Jeg ved ikke. Du selv bedre. Er det mint? Okay, så vil vi også gerne have også i to rum. Ja. Men det ligner, at det er meget lys. Det er nemlig meget lys, det var derfor, jeg ikke lige kunne se det. Det er meget lys i dag. Ja, det må den gerne. Jeg troede, det var stratichella. Jamen, stratichellaen er derovre, tror jeg. Og så stratichella i et af rummene. Ja, så chokolade. Zoe, hvad er det, vi har købt? Men vi plejer jo også at købe is i Paradisis, men er det sådan, vi plejer at købe is? Nej. Hvordan plejer vi at købe is i Paradisis? Vi plejer at købe et bager og en bar. Men Haley, hvad har vi gjort i stedet for? Det er en bakke, så får vi mere is. Ja. Og der er ikke noget, jeg åker mig over. For hvor gerne jeg kan gå, og hvor gerne vi bare gå. Jeg har fået en isbakke. Og partysis. Nå. No. Haley, du skal have Oreo. Jeg vil også gerne have den her. Det er svært at få ud. Nu får du denne her. Det svarer faktisk til halvanden kugle, så det er næsten to kugler. Så kan vi faktisk gemme noget af det, hvis der. Det kan godt holde sig lidt ind i fryseren. Det er så meget indvildt. Så får du mint. Jeg tror altså faktisk, det er nemmere bare at bruge din ske her. Det må være helt ærlig. Det går jeg ikke. Dut. Det tror jeg. Det kan ikke gå hurtigt at møde det. Jeg ved faktisk ikke, om det går hurtigt. Må jeg prøve? Nej, fordi det skal ovenpå igen jo. Kan man gemme den her, og så kan vi aflevere den tilbage? Ja, se, der var det. Og så skal jeg også have, mit. Så der midt der og stratichella der. Hvor kan jeg holde den? Ja.
Den her gang, hvor vi overgiver, hvor vi bare havde høvafter. Ja. Så næste gang, vi havde faktisk bare... også nogle vafler, tror jeg, hvis det næste gang, ikke? Nu prøv at gøre det her. Så kan vi spise de der kulde, så skal vi bare raste det der op. Mm. Eller spise det op. Sådan der. Og har vi altså tre kugler tilbage. Ja. Og så ved jeg egentlig ikke, om den her den skal på. Hvad står der der? Hvis den skal blive allerbedst, giver det lige efter det tryk for at gøre det let gjort. For du lidt kan mærke, at jeg er klar. Overvej eventuelt, hvor hurtigt missionen. Ja, ja. Okay. Jeg ved ikke, om den her den skal være. Der er også is deroppe på. Jamen, det gør ikke noget. Jeg ved ikke, om den her skal være på, hvis den skal ind på sammen. Men nu stiller vi det altså lige af. Så vil vi spise is. Okay. Okay. Velkommen. Så er der is. I en fis. Mmm. Mmm. Jeg kan ikke kåre på, det er mig. Jo, kan du bare. Jeg elsker mig. Jeg elsker olie. Må det mærke det? Værsgo. Det var meget stor. På lige? Ja. Jeg vil bare smage det bare olie. Det smager bare ikke godt. Mm. Altså, jeg har aldrig prøvet, hvor jeg ikke tog olie. Jo. Jo, når jeg var lille. I står kunne du ikke lide det. Det er cirka et år, du har kunne lide det. Er det ikke det her år? Ja. Var det okay at tage isen med hjem? Ja. Det var bare lidt svært at vænke. Ja, Heidi blev mega sur. Hvorfor blev du sur? Sygt ikke. Hun ville gerne have haft radicella også. Hey. Vi tog. Heli har de sidste mange gange gerne kun været Oreo. Derfor tog jeg to Oreo til Zoe. Hey. Nej. Er det Zoe? Ja. Heli. Og så tog jeg to mænd til mig. Og en mænd og en radicella til Zoe. Så var Heli. Jeg vil også radicella. Men det er fint. Men det smager bedre. For aldrig at blive færdig med det. Prøv at se, hvor meget stykker. Og vi lægger den anden i fryseren. Og så har vi is lidt mere. Jeg får hjernet først. Elsker is. Elsker is. Jeg smed så lige resten af min is på gulvet. Men så er det jo godt, at jeg kan tage mit andet barns is her. Hun må gøre. Han vil gerne noget. Jeg kan ikke drikke det. Nå, øv, skidt pyt. Var det godt at få is? Ja. Så ja, tak fordi I så med på, at vi tager is fra Paradisis med hjem. Det har vi ikke prøvet før. Ha. Det var lidt sjovt. Giv os lige en ordentlig like. Og abonner os lige på kanalen. Så ses vi næste gang. Hej hej. Peace.